Hej og velkommen til Simple One. Jeg hedder Peter Dyring, og jeg skal præsentere jer for det her ride bacon, som jeg selv har fået lavet. Det er et Peter Dyring Signature Ride. Det er 20 tommer håndhammeret bacon, og det har en forholdsvis stor klokke, som giver et meget distinkt lyd. Jeg har spillet på Anatolian i 10 år, og spillet på de fleste af serierne, og skiftet mange forskellige ride baconer ud. Jeg er så landet på at spille stort set kun på det her, fordi det har de muligheder, som jeg godt kan lide. Jeg har ikke brug for så meget opbrusning og overtoner eller crash-effekt. Jeg vil bare gerne have en distinkt ride-lyd, som kan trænge igennem. Og ligeledes med en markant klokke. Og det har jeg så fået i det her bækken. Og lige præcis det, jeg sidder med her, det kan du købe. Og det har serienummer A21748, og det vejer 2576 gram. Og det kan varmt anbefales.